Montering af mover på din campingvogn gør det lettere at parkere og placere den. Herved undgår man at bakke med campingvogn, som alt for ofte resulterer i skader på campingvogn og ejendom. En enkelt idé, men andre movere, selv fra et førende mærke, har nogle ulemper. Lad os se på en typisk installation. Her har vi en familie og deres campingvogn. Og her er en mover fra et førende mærke, der kan koste op til 7.500 kroner. Og vi har brug for et batteri og oplader, som koster yderligere 2.700 kroner. Så er der den tykke installationsvejledning. Det er ikke noget let job, så vi har brug for en kvalificeret tekniker til montering af mover på campingvognen. Pris 2.300 kroner. Montering, hvilket kan tage op til 4 timer, ved at føre boring gennem gulvet. Dette risikerer skader på campingvognen og kan umuliggøre din garanti. Vi har brug for et sted til at rumme batteri og lader, så du mister vigtig opbevaringsplads. 4 timer senere er moveren installeret, og campingvognen er 60 kg tungere end den var før, og du har brugt 12.500 kroner. Takket være den nytænkende design er der mindre frihøjde på campingvognen, som kunne vise sig at være et problem på en ujævn campingplads. Der er en bedre, billigere og lettere måde at manøvrere din campingvogn på. Ego Plug and Play fra Purple Line. Den aftagelige mover og batteri bringer vægten ned til imponerende 12 kg, og det kompakte design giver stor frihøjde. Intet behov for kvalificerede teknikere. Ego Plug and Play kan monteres af dig. Den er let at installere og kan monteres inden for en times tid uden boring. Tilpas tværstængeren til campingvognens chassis og fastgør de aftagelige motorer. Tilslut derefter den aftagelige powerpack, som kan anbringes i døren af campingvognen. Tryk på start på håndsættet, og du flytter campingvognen. Det er så simpelt. Ego Plug and Play campingvogn mover er let, utrolig nem at montere, kræver ingen boring, giver bedre frihøjde og koster kun 8.995 for mover, lader og batteri. Moveren kan manøvrere enkelt eller dobbeltakslet campingvogn op til 2250 kg. Og med en ekstra tværstang kan Plug and Play mover bruges til traileren også. For mere information om Ego Plug and Play mover, så kontakt Ego Mover Danmark på 98 24 48 00 eller besøg hjemmesiden på www.campingtur.nu.